Smatsuen pige fra Ringkøbing af bliver gennemknippet hver eneste dag. Hun er en luder, en skør, en ho. Smatsuen pige, hun er sgu en so. Så, Pia, hun så, har du? Fy for satan. Tre, fire. Smatsuen Pia, hun tager heroin. Junker sig ofte med amfetamin. Hun er en hivsmittet stik-narkoman. Hun sniffer limer, hun tager ketogen. Luder. To, tre, fire. Smatsuen Pia har skæld i sit hår, fladlus på måtten og sæd på silon. Hun er så ussel og gusten og fed. Den narkotæve, hun stinker af sved. Narkotæve. Luder. Møgluder. Tre, fire. Smatsuen Pia har også syfilis. Så hvis du vælger, at du skinnes mis, så bliver du smittet, ja, så bliver du syg. Smatsuen Pia var Ringkøbing by. Smatsuen.